Yes, så er den fikset. Værsgo at starte. Der er gang i produktionshallen hos Copenhagen Fur. Med under 2 uger til denne sæsons første auktion, er der allerede blevet leveret 2 millioner skind til sortering. Der er liv i produktionen, og med et nyt røntgenanlæg, der skal tilpasses, er der nok at give sig til. Det er helt klart syet her i huset lige op til sæsonstart frem til i mandags, hvor man har glædet sig til at få rigtig skind ind, kan man sige. Vi har kun stået med en masse prøveskind. Og så få en rigtig produktion i gang, det har jo gjort, at man har været lidt spændt, ikke? Man kan jo bare mærke det på, ja, det lyder skørt, men på lugten i huset, ved at der kommer friske skind ind, det gør også, at nu ved man, at man er i gang. Jimmy Vincents arbejde har været en smule anderledes til denne sæsonstart. Normalt er han ansvarlig for farvesorteringen, men under kalibreringen af det nye røntgenanlæg arbejder Jimmy med at oplære produktionsmedarbejderne og sørge for, at anlægget kører optimalt. Vi tager skind ud, der eventuelt måtte ligge og lave ballade i maskinen, så de ikke ligger og laver unødig ballade stort set. Så fjerner vi dem, så får de lov til at køre en omgang mere. Så vi får den rigtige maksimale sortering igennem. Ikke? Anlægget fødes fra 2 forskellige stationer. De sorteres først efter længde, derefter bliver skindene røntgenscannet og sorteret efter hårlængde i kategorierne Classic og Velvet. For røntgenscanneren bliver de fordelt ud til en af de 24 celler, hvor der står en vogn klar til lige netop det enkelte skinds specifikation. Den her, den sorterer for eksempel hanner, størrelse 50, og så hvilken gruppe vi er i, hvilken aktion vi er i, og hvilken lokation den skal lagerføres på, ja. Og hvor mange tømninger den har været. Sådan har hver enkelt sin egen unikke ID sammen med sin propsæd. Efter inddelingen i celler sendes skindene videre til farvesortering og den helt specifikke kvalitetssortering, som stadig varetages af de uddannede skindsorterere. Der vil gå nogle måneder, før alle typer og funktioner på maskinen er kalibreret, så det er kun de store typer, der får lov at blive sorteret i løbet af denne sæson. Men hjælpen fra anlægget til den kommende sæson ser ifølge Jimmy Vincent lovende ud. Vi har fået godt gang i vores hårlængder nu. Den sorterer fuldstændig 100% ind for hårlængderne. Vi har meget minimale fejl lige nu i hårlængdesorteringen, og det er jo det, der er alfa og omega for den her. Uanset hvor mange skind røntgenmaskinen kommer til at sortere i denne omgang, så er én ting dog stadig ved det gamle. Sorterende er for travlt i denne uge og næste uge. Det er en god udfordring for dem. Hold da, de glæder sig til. Ja, det tror jeg. Bestemt.